Kære journalister, kære borgere i Randers og omegn. Rigtig, rigtig ærlig velkommen til det her pressemøde på Nordic Waste Anlæg. Eller i hvert fald det, der måtte være tilbage af det. I har sikkert et bjerg af spørgsmål, ikke? Og vi har helt sikkert et bjerg på 6 millioner tons forurenet jord lige herovre. Okay, faktisk på vej imod mig, som jeg står og taler. Så. Ja, spændende er det, spændende er det. Husk på, vi har jo et slogan, som hedder, vi giver jorden nyt liv, ikke? Og det har den da så sandelig også fået, altså. Lad mig lige slå fast en gang, at i den her miljøkatastrofe, der er vi fra Nordic Waste slet ikke ansvarlige. Nej, vi er faktisk lige præcis det modsatte. Vi er uansvarlige. Ah, okay, det kan jeg godt høre. Den kom til at lyde forkert. Ja. Ej, jeg kan forklare, Vi har simpelthen været offer for uheldige omstændigheder, altså. Jamen faktisk er det et jordskred af sammenfald. Prøv en gang at høre her. For eksempel så har det regnet en hel del hele efteråret i Danmark. Hvem fanden havde set den komme, altså? Ej, altså derudover så har kommunen groft misligeholdt deres tilsyn med os. Og jeg mener bare, hvis de ikke aner, hvad vi render rundt og laver, hvordan fanden skulle vi så vide det, hva? Ej, husk på, vi er en virksomhed, der har bragt danskerne tættere på naturen, ikke? Det tror jeg også, at de kan skrive under på nede i Ølse, altså. Vi har flyttet grænser i miljøpolitikken, ikke? Er vi i mål? Ikke helt, og dog. For lige nu, der vandrer hele denne, hvad skal vi sige, matrikel fra Randers og over i Favreskov Kommune. Så vi er da godt på vej, skulle jeg mene, ikke? Okay, nå, der er gang i den, ja. Jeg rykker bare. Ingen problem. Og vi besvarer gerne alle jeres kritiske spørgsmål. Tak for det. Som for eksempel, havde virksomheden ikke lagt en redningsplan? Jo, vi havde lagt en redningsplan. Desværre havde vi lagt den på det skrivebord i det kontor, der forsvandt under almuden. Møg ærgerligt, altså. Kunne vi have handlet hurtigere? Bestemt ikke. Allerede 48 timer efter katastrofen, der var firmaet erklæret konkurs, og hele ledelsen var på vej til Dubai. Det kan fandme da ikke gøres hurtigere, altså. Men altså, jeg har desværre ikke mere tid til jer. Det er jo en sag, der flytter sig hele tiden, ikke? Okay, ja, faktisk 9 meter om dagen, så jeg rykker lige helt herover. Ja, ingen problemer. Nej. Ej, så kom der også mudder. Dejligt. Nej, Nordic Waste er gået konkurs. Og kan ikke betale for oprydningen. Øv. Heldigvis, så har vores fremsynede ejer også et oprydningsfirma. Hvor heldig har man lov at være. Så, I må have undskyld. Jeg skal lige ind og skrive en regning på 200 millioner til kommunen. Ja, den der skrevet.